Hver dag, man som politiker bliver klogere, er jo sådan set et privilegium. Og i dag, der er jeg blevet klogere. Mange af de her ting har jeg hørt om før, og der er mange kloge mennesker, der har fortalt mig om det før. Men det her med at komme ud og møde de mennesker, som forsker i det, og se de steder, hvor forskningen foregår, det giver altså et indtryk af de muligheder, der er i bioøkonomien, og de muligheder, der er i samarbejdet mellem private og offentlige virksomheder. Og så er det altså en god idé, at man som minister lige kommer ud og finder ud af, hvem er det egentlig, der står og betjener og besvarer de spørgsmål, som man stiller, når man har noget forskningsbaseret myndighedsbetjening. Så det har været en rigtig god dag i dag.